meet you where you been. I could show you incredible things. Magic, madness, heaven, sin. Saw you there. Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive, just like animals. Hej alle sammen. I dag skal jeg filme en efterårsinspireret hår, makeup og outfit video. Og det er simpelthen en collab video sammen med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rigtig søde piger, som jeg har skrevet med. Og det er Emilie, Maja, Cecilie, Emma, Julie, Gabriela, Karoline og endnu en Clara, så 2 Clara, mig og hende. Men i denne her video har jeg simpelthen vist mit bud på et efterårslook igen. Hår, makeup og outfit. Og det er simpelthen det her, jeg kommer sammen med. Så nu synes jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang med den her video. Okay, lad os starte med hår. Bare normalt hår. Det jeg altid går med, no matter what, og det er en hestehale. Nothing special. Det er en helt normal hestehale, og jeg føler mig så dårlig, fordi de andre piger har sikkert fundet på alt muligt spændende hair-updo, der var, jeg tager bare en helt almindelig hestehale. Men det er altså sådan, jeg har mit hår hver dag i efterår, sommer, for vinter, forever and ever, og det er bare det, jeg har valgt at gøre i den her video. Moving on til make-up, der har jeg valgt at holde det meget naturligt på ansigtsmakeupen og lidt dramatisk på øjenmakeupen, og så en lidt nudish mørk læbe. Så jeg starter bare med at tage min foundation fra The Body Shop, som giver mig et meget skinnende look. Og den blender jeg ud med min børste, som jeg ikke lige kan huske, hvorfra er den, Ebelin eller sådan noget. Og så tager jeg min concealer op på den på under øjnene og på urenheder, som jeg ikke lige fik med i det her klip. Men den blender jeg ud med den samme børste. Så bruger jeg min puder, og den puffer jeg bare hele ansigtet meget normalt, intet specielt igen. Og ja, det gør jeg bare lige her. Og så tager jeg min blush fra, hvor er den fra? Biokura, er det ikke det, det hedder? Og den puffer jeg bare på mine æblekinder. Så fylder jeg bare mine øjenbryn ud, og det er med en øjenskygge fra Naked Basics paletten. Jeg mener, det er den, der hedder Naked 2, men jeg er ikke helt sikker. Og det gør jeg selvfølgelig på begge øjenbryn. Ja, fordi det gør man flot klar. Du er dygtig. Så sætter jeg mine øjenbryn med sådan en gel fra Catrice, tror jeg det hedder. Og igen, det gør jeg på begge øjenbryn, fordi jeg har 2 øjenbryn. Det har alle mennesker. De fleste har i hvert fald, med mindre. Yeah. I don't know. Til øjenskygge, der holder jeg det sådan først meget naturligt med en champagne lyserød glimrende farve på hele øjenlåget. Og så tager jeg en mørkrød i globelinjen og blender det ud, selvfølgelig, fordi vi no harsh lines, we don't want them. De er nemlig rigtig, rigtig grimme, og det er bare det, jeg gør her. Jeg bliver simpelthen nødt til at gå ind her for ikke at få copyright, og jeg smiler bare lige op. I'm feeling the beat, og ja, det er sådan her, det ser ud. Ja, ja. Så bruger jeg en mascara base fra P2, og det er bare sådan en hvid mascara. Jeg synes, det er så sjovt, og man ligner sådan en gammel dame, efter man har taget det på. Og bagefter det, så lader jeg det tørre, og så bruger jeg min False Wings mascara, og puffer den på både øverste og nederste vipper. Ja! Til mine læber bruger jeg den her Rimmel London Apocalypse i farven Solstice. Tror jeg, man udtaler det, og det puffer jeg på over det hele på mine læber, selvfølgelig.
Jeg er dygtig til det her med voiceover. Jeg er så dygtig. Og ja, det er en helt vild Kylie Jenner farve, vil jeg kalde det. Det kan godt være, at det ikke ligner det her på kamera, men det er det eddermame i virkeligheden. Sådan en rigtig nude, mørkagtig nude Kylie Jenner farve. Jeg kalder det for en Kylie Jenner farve, fordi det ligner noget, hun godt kunne finde på at gå i. Og det her, det er så det færdige make-up look. Og jeg kan rigtig godt lide det her til efteråret. And then move on to the outfit. Min sorte turtleneck, den er fra Sisters Point, og jeg gav 150 kroner for den. Ja, bare en sort turtleneck. I love it. Min cardigan, den er fra Only. Min cardigan, den er fra Only, klar. Jeg blev nødt til at tjekke. Og mine bukser, de er bare fra H&M, og de her sko, de er fra, hvor er det, de er fra? Esprit. Ja, Esprit. By the way, det er ikke lort på mine sko, det er bare jord. Det er bare jord. Ja, mine sko, de er fra Esprit, og oh my god, kan vi lige tage 3 sekunder stillhed for dem, de er gudskønne. I love them. Det var så alt for den her video. Jeg håber virkelig, I kunne lide den. Og husk at gå ned og abonnere, og så skriv en kommentar med, hvilket outfit I bedst kunne lide. Og så husk lige at tjekke beskrivelsesboksen til de andre spires video. Eller jeg linker deres kanaler, så kan I gå ind og se videoen derinde, når den kommer ud. Fordi de kommer sådan lidt ind på forskellige tidspunkter alle sammen. Men tusind tak fordi I så med, og så ses vi i min næste video. Hej hej!